han er fed, han er. Skal vi connect igen, eller hvad? Hvem er fed, hvem er fed? Nico og Niklas. Er det husene for helvede? Hvad er det, de siger? Ses, Nick. Eller jeg har en Galil. Jeg er død. Du er sådan en fucking nar, du er. Jeg stod bare spændt med ham der igen. Oh my god, kick me. Ej, dræb du coach. Det er så syg, så. Jeg lå ham bare død. Er det ikke det samme næsten? Nej, jeg myrder ham jo ikke. Men Nicolaj, kommer du ind? Jeg kan ikke fucking join, siger jeg! For helvede, mand! Nicolaj, din mic er lav. Nej! Jo, den er. Ja, der er en... What's your sensitivity, bro? 12. Looks like it. Du går... Oh my fuck. Oh my god. Men du der fedt, hvor så hoved? Jeg går med. Lol. Hvad er han? Så går han der. Han flyder bare ind, som om han var en fucking go. Der kommer en her ind, det er 100. Jeg tror, det er vildt. Nej, kom med, kom med, tror jeg. Bare hold kæft. Der er en her. Ej, jeg gør det.